Kala, hvad har du fanget? Hvad har du stjålet, mens mor var ude og hente posten? Hvad har du fundet i dag? Hvad er det? Hvad er det? Hvad er det, du har? Smager det godt. Er det pølse? Er det pølse? Har Bella fundet en pølse? Yum. Det er rød med dister. Ja. Bella, mor for den. Mor for den. Og mor for den. Op. Mor godt få den nu? Nå, det må hun ikke. Er du sikker på, at mor ikke får den? Ja, mor får den? Men skal det hele med? Fred være med det.